set, du er så stor, at du næsten ikke kan sidde ind under bordet. Det har jeg forstået. Ja, men vi kan ikke gøre bordet højere, vel? Bare på grund af dig. Det har den størrelse, det har. Okay. Bordet, det er... Jamen, det er rigtigt. Der er mere plads til hovedet derude. Ja, det er der. Men så stor er du heller ikke. Du kan godt sidde inde under bordet. Okay? Hvad er det, du gerne vil kommunikere? Du tripper og sådan noget, men hvad vil du kommunikere? Der er et eller andet, du gerne vil ud med Tulle Værlig. Kan fusen komme helt ud igennem forbenene? Du er simpelthen der, hvor du næsten gerne vil fange din hale, eller hvad? Jamen, det synes jeg også. Ja, men det synes jeg også. Jeg synes, det er flot. Jamen, det er det. Ja, det er det. Hvor mange stykker skinke er det, du gerne vil have? Jamen, er det nok med 2 stykker? Tulle, er det nok med 2 stykker skinke? Eller skal det være flere? Hvor mange stykker skal det være, Tulle? Det skal være så mange. Skal det være så mange? Skal det være så mange stykker? Okay, ja. Så må man finde